klokken er nu 9:15, og der er præcis 8 timer til, at vi tager afsted på tur ekstrem, lad os kalde det sådan. Dydsturen, hvor vi har tænkt os at tage til grænsen. Og vi får lige tjek på det hele, og Sebastian får tjekket det hele, om det kører. Og så skal vi lige have pumpet det sidste, men ellers så er vi faktisk klar. Så er vi er nu skal vi se i gang med 12 timers udfordring. Ja, vi er allerede mist 10 minutter, så ikke skider. Klokken 6 om morgenen. Ja, og vi gider ikke lige nu. Men det kommer. Rejsen er der. Yes. Der er slik på enden, drenge. Ja, det er det nemlig. Ude ved regnruten. Yes, I kører. Så er vi i Horsens, vi har cyklet 40 km, og vi er lidt foran tidsplanen. Det føles så fucking meget afstøder. Det er virkelig koldt. Det er koldt. Det er fucking koldt, men det kører for os. Ja, og så næste op er så Hedensted, og så Vejle. Nu er det holdt en rimelig en pause. Ja, kvarter pause. Det er ret dumt. Helt dumt. Men vi er fucking klar. Ja, vi er fucking super. Vi står her lidt uden for Vejle, og chancerne er rimelig store for, at vi ikke når det. Og nu står vi så over for sådan en fucking lortebakke her, og den fortsætter endnu længere, end vi kan se. Så vi står lidt i et dilemma. Men vi gør det sgu. Vi står her 10 km fra Haderslev, og har indtil videre kørt 120 km. Men der er 60 tilbage. Det giver ingen fucking mening. Og der var 165 hernede. Og vi smadrer kortet. Vi holder pause hver 200 meter. Ja, det er fucking sindssygt. Seriøst, det skal ikke prøves det her. Bare et godt råd. Det er ikke for små børn. Vi overvejer. Lad aldrig cykle til grænsen. Vi overvejer at tage en bus, men ikke sige det til nogen. Som I kan se, er vi stadig i fuld fart på cyklerne, og vi kører så hurtigt. Så vi er snart i Padborg og skal handle lidt ind med grænsen. Det er skide godt. Så vi så kommet til Kletgård. Og vi skal købe en masse slik. Ja, som der kunne se, så tog vi lige buden til sidste stykke, men vi kørte 130 km. Og vi har ondt i røven. Ja, det er sindssygt. Men nu er vi glade, og vi er fremme.